Hej YouTube, Mads her. Jeg sidder og spiller Garry's Mod på Trouble Terrorist Town. Det er en online server, men jeg håber for jer, at der er mange derude, der kan engelsk, fordi det her, det er nemlig en engelsk server. Jeg vil prøve at sige kort, så I kan se, er kun mig. Nu var der så en, der kom ind. Men ja, lad mig sige, I kender reglerne på, eller I kender reglerne. Vi skal ikke RM, det ved I godt, og alt det der lort der. Men det er rigtigt, vil sige, det er, at adminsene herinde, de vil gerne have, at der er nogen, der kommer ind og spiller på den. Og de vil altid være der for jer, hvis det er sådan, der er nogen, der er det emmer. Hvis der bliver sådan nogle store problemer, så må I sgu da lige sige til. Og ja, jeg ved ikke, hvor godt I hører mig, men der er musik. Det er for hver runde, der slutter. I skal bare skrive til mig, hvis det er, at der er noget musik, I vil have, eller så spørger admins. Men jeg har 2 sange inde på den her server, jeg kan linke til jer, hvis det skal være. Men det var bare lige sådan, jeg vil sige, join serveren, giv den en chance, adminsene vil kan sætte stor pris på det, så hej.